gennem tiden, så ændrer måden, vi spiller skuespil sig på. For eksempel, da det startede, det var i Grækenland, det startede med nogle gadeteater. Og det udviklede sig også hen ad vejen til sceneteater. Og rigtig langt frem i tiden, så gik de også over til at blive film. Allerede i 1896 var der den første filmfremvisning i København. Det er egentlig ret imponerende. Det er vel mange år siden. Nå. Men så har vi jo haft ligesom vores teaterscene, vi har også haft gadeteater og mange former for teater og film i mange former også. Men nu er coronatiden her, og den tvinger os jo ud i den tredje epoke, tænker jeg, hvor vi har internet, og vi skal lave noget hver for sig, for ikke at være sammen, men alligevel at være sammen om noget. Ja, man kan sige, at vi bliver simpelthen pushet frem i vores fremtid. Og der er ved at blive undersøgt med en hel masse spændende ting omkring, hvordan man kan fange publikum der, fordi det er en helt anden måde at kommunikere på og formidle på en traditionel film eller det stykke teater, man ser. Det, man skal jo fange folk på en ny måde, når det er på internet. Der er jo så meget distraherende, når man sidder der. Man har måske 70 dokumenter åben, og jeg ved ikke, hvad der kører på den skærm. Så hvis man skal kunne fange og fastholde, så stiller det store krav. Men det er jo bare spændende. Ja, Andrea og jeg, vi er jo ved at lege med interaktionsfilm. Og kan lige helt fortælle, at det er ikke nogen nem opgave, men den er spændende, den er rigtig spændende. Det glæder os meget til at vise verden, hvad vi har fundet på. Men det var bare sådan en lille lommefilosofi herfra omkring skuespillernes fremtid. Kernen, som jeg snakkede om, den forbliver jo. Og det er det her med, at vi afspejler eller reflekterer noget fra virkeligheden eller fantasien. Altså vi gengiver nogle fortællinger, enten ægte eller fundet på. Og det gør, at vi formidler med vores følelser, hvordan takler den her karakter i situationen. Sådan så folk kan genkende sig selv, og måske også kan genkende andre, de kender, når de ser det. Det er jo hele opgaven med det her. På en grund, så er det jo en historie, man vil fortælle. Der er nogle budskaber, måske også, man gerne vil af med. Ja, sådan har det vist altid været. Jeg tror også, vi vil være på den måde. Tror I ikke?